tirsdag. Vi er så midt i januar måned nu i 2022. Det er så et halvt år siden, jeg har kigget på billige brugte biler, hvor jeg bruger Bilbasen. Jeg har lige lavet to videoer. Jeg faldt over nogle videoer om sådan nogle svenske. Det hedder pilsnerbiler. Svenske pilsnerbiler, rakkerbiler. Det er typisk store, gamle, faldefærdige amerikanerbiler, som bliver brugt til sådan nogle partybiler, hvor de holder drukfest i weekender og musik og sådan noget. Og hvor folk danser rundt på bilen sådan noget, og gør ikke noget, de bliver bulet. Folk sidder og drikker i ryg og sådan noget. Sidder i bagagerummet og sådan noget. Det er sådan en bil, der bare skal bruges. Det er jo ikke en bil, der skal smadres med vilje og sådan noget. Det er bare en bil, man kan feste i, uden at det gør noget for at komme til at brænde et hul i betrækket, eller tabe en smøg, eller tabe en øl i bilen eller sådan noget. Det gør man normalt ikke i sådan nogle fine gamle, restaurerede amerikanerbiler, hvor folk med fint lak og sådan noget, der må man ikke engang røre deres biler, der må man ikke engang røre ved den jo. Så man sætter et fingeraftryk på lakken og sådan noget. Den anden, det er jo sådan en modsat retning. Jeg har fundet mine papirer fremme, som jeg har kigget på forskellige. Men for eksempel nu er min varmluftblæser, den har kørt en time nu her nu. Og det koster så, en kilowatt koster så cirka 10 kroner så i timen. Det ved jeg godt, det gør det, men jeg fryser også i dag. Og nu har jeg sat min varmluftblæser til at køre. Kører en time mere, så det er så 10 kroner mere. Jeg er på førtidspension og sådan. Jeg kan jo ikke bruge 50 kroner hver dag bare på min stue og sådan noget. Så men det er også ligesom med biler, der er jo noget andet. Man kan ikke bare hele tiden altid lave fornuftige valg. For eksempel alle mennesker kan ikke køre rundt i sådan en gammel på grund af det danske håndsvage danske afgiftssystemer er jo sådan, at hvor længere, hvor kortere en bil kører på literen, så skal man straffes økonomisk med en strafafgift, der hedder grøn afgift. Så hvis du køber en gammel brugt Mercedes, der kører 10-11 km literen, jamen, så koster det 700-800 kroner om måneden i grøn afgift jo. Så og det må man altså bare acceptere, det koster ligesom det bare, hvis jeg fryser, jamen, så koster det så bare 30 kroner og få varme på, eller 40 kroner eller sådan. Eller 50 kroner, hvis den kører 5 timer der, jamen så har jeg brugt 50 kroner så på Holmen varme. Jamen, så har jeg så også haft det lunt her 5 timer i min stue. På en anden måde kan man så også sige, jamen det, man ved jo godt, dem som køber en gammel BMW, gammel BMW 500 series, de der 525, og nu det hedder der en gammel Audi A6 eller sådan noget. De ved altså godt, at sådan en bil koster mange penge i benzin og sådan noget. Men der er også noget, der hedder køreglæden ved at eje en ting, jo. Hvis man nu gerne vil have en BMW 500-serie, eller en stor Audi A6, eller en stor Mercedes stationcar, og man nu rigtig gerne vil have sådan en amerikaner bil, jamen, så må man jo så bare lære at leve med, den kun kører 5 km literen. Koster over 1000 kroner om måneden bare at have stående. Man bliver straffet økonomisk jo. Så jeg kan også gøre det en anden måde. Altså stedet på normalt, når man kigger på en brugt bil, så kigger man på, om den ser pæn ud, om lakken er pæn, om der er sådan nogle rust på, og der er en lille rustplat der, så skal vi lige have den 1000 kroner billigere. Eller hvis bilen er pæn indeni. Hvis bilen er ikke er så pæn indeni, der er en eller anden håndværker, der har haft den, der har brugt sådan en pendlerbil i hans arbejdstøj i 20 år. Sidder og drukket bajer i den og sådan noget. Der er lidt huller i sæderne og sådan noget. Sådan en bil kan man få billigt. Men det betyder jo ikke, at motoren er dårlig. Det kan sagtens være en god motor, kan være fin, og det mekaniske være fint. Den bilen er bare grim indeni. Bilen er grim og slidt indeni, fordi det er en, der bare har brugt den og været ligeglad. Og der er måske reparationer ude på bilen, der sidder noget, der er blevet slæbet og malet og sådan noget, og lidt buler og sådan noget. Der er måske lidt buler i den også, jo. Men det gør jo ikke, at motoren er dårligt jo. Det er så bedre at have en bil, hvor motoren er god, men der er sådan lidt grim i karosseriet, lidt buler og måske en lille smule rust. Rust er selvfølgelig ikke så godt.
så vi skal også kigge bilen på en anden måde, fordi men på grund af, at jeg er på førtidspension, jeg har ikke råd til at bare, hvis jeg skal ligge og rejse rundt, hverken i Danmark eller i udlandet, jeg har ikke råd til bare at køre fra hotel til hotel og bruge 1000 kroner i døgnet til at overnatte. Så jeg bliver nødt til at have en bil, jeg kan sove i. Man kan selvfølgelig sove i alle biler, man kan altså bare sidde op i sædet eller lægge sig hen på bagsædet og sådan noget. Jeg synes en stationcar er lidt smartere, fordi den kan man altså lægge en madras bag en stationcar. Der er også mere plads i, man kan også flytte nogle, man kan have et par flyttekasser bag i og sådan noget. Man kan have nogle flere ting bag i en stationcar. Også nogle flyttekasser og sådan nogle ting. Så, men man må stadig kun sidde 5 mennesker må man sidde i sådan en stationcar. Og de der SUV må man, men der er så nogle stationcar, er der ekstra sæder i. Nogle store stationcar, for eksempel nogle Volvo stationcar, nogle Peugeot stationcar, er der 7 sæder i. Sådan 2 ekstra børnesæder, der sidder sådan 2 bag nogle, men sædes har også nogle ekstra sæder, så man vil sidde 7. Så hvis man skulle lave sådan en dansk udgave af sådan en pilsnerbil eller rakkerbil, man selvfølgelig også bruge en stationcar med 7 sæder i, så der lovligt må sidde 7 mennesker i, jo. Så de skal så sidde, men der er nogle regler med, at man skal have, at når bilen er i bevægelse, så er nogen, man skal have kørekort på, nej kørekort, man skal have køresel, hvad hedder sådan seler der, jeg kan ikke huske, jeg ikke hvad hedder det, køresel, sikkerhedssel, det hedder jeg ikke, hvad det. Man skal have sådan en sele på, når bilen er i bevægelse der. Så man må ikke ligge, jeg tror ikke man må ligge og køre rundt 7 mennesker. Hvor vild fest og musik, folk kravler rundt ind og ud af dørene og sådan noget. Ikke i Danmark, så der var man stoppet der. Og jeg ved ikke om passageren, der man skal have sele på. Jeg ved ikke om du har sådan en limousine, sådan en partylimousine, om alle folk skal sidde og have sæle på indeni. Det skal de i Danmark, tror jeg du skal det. Jeg tror man får bøde for ikke at have sikkerhedssæle på. Altså passagererne skal have, mener, passagererne skal have sikkerhedssæle på. Ej, det er jo sådan lidt mærkeligt, du der sidder 7 fulde mennesker. Føreren var selvfølgelig ikke rigtig, der sidder sådan en partybil, hvor folk sidder i kører 5 km i timen, og så er alle svarm, hvis de har sikkerhedssæl på at styre hjelmen. Men altså, sådan er det jo i Danmark. Nej, jeg tror, det er mig som fører, altså hvis min bil, og det er mig, der kører, og mine passagerer ikke havde sikkerhedssæl på, så tror jeg, det er mig, der får båden der. Jeg får både, jeg tror også passageren får også en båd. Jeg tror alle får både passageren og ejeren af bilen får en båd. Ej, normalt når man kigger på en brugt bil, jo, så prøver man jo at prøve at finde en bil, der ser så fin ud som muligt og sådan noget. Og pæn, fin og pæn og sådan noget. Men det er, så hvis det er bare en bil, man skal ligge og køre rundt i og sove i og lave mad i og sådan noget. Så der er jo sådan en engangsbil jo også, som kører. Det bliver jo ikke en særlig fin bil, man får for 15-20.000 kroner brugt, jo. Så jeg har brugt enormt meget tid, men der er så noget andet noget. Hvis jeg nu gerne vil have sådan en den der Mercedes E220, det er så den mindste Mercedes, den med mindste motor. Altså de gamle der, ja, der er andre Mercedes, de nyere Mercedes har kun 1,6 liters motor sådan. Der er nogle forskellige generationer, den der E-klasse E220. Der er forskellige facelift og generationer af karosserier og sådan noget. Jeg har også lavet nogle noter med, der ligger et andet mærkeligt sted. Jeg har også lavet video om det. Jeg har også læst det på Wikipedia, man kan ikke huske det. Jamen, jeg er nødt til, hvis du nu er en Mercedes E220, man gerne vil have, så bliver man nødt til at vide, hvornår der kommer en ny version af karosseri. Og man bliver nødt til at vide, hvornår de der facelift, for selvom der kommer en ny generation af karosserierne med års mellemrum, så er der nogle gange er der sådan nogle facelift, sådan nogle ansigtsløftninger, hvor de forbedrer nogle ting på bilen. Så for ikke at snyde sig selv, for eksempel, hvis der kom
skal vi sige 2006, hvis der kommer en ny udgave af Mercedes E220 i år 2006, hvilken jeg ikke ved, jeg bare et årstal, jeg siger, så skal man så ikke købe en fra 2005, jo. Så skal man så vide, at året efter, jamen så er der kommet en ny, forbedret, opdateret model, så skulle man måske hellere købe en året, og lige give et par 1000 kroner ekstra, og få en nyere model, jo. Så, men jeg har mange, jeg har så delt på grund af de danske ejerafgifter, så har jeg så delt dem op i de billige der, det er dem, der kører, dem som kører 20 km liter og mere, dem får man kun det så 50-60 kroner om måneden og sådan noget. Men så er vi nede i sådan noget Suzuki Alto, men det er så også den eneste bil, der kan køre, den kan trække 750 kilo trailer. Der er ikke mange af de andre biler der, der er godkendt til at anhængertræk. Der er en Kia Picanto der, som har godkendt til at trække 700 kilo. Men det kan ikke, den der Suzuki Alto kan ikke laste særlig meget der. Men det er jo ikke stationcar, det er sådan en Hyundai i10, som faktisk laster pænt. Man kan laste 505 kilo. Ja, man skal lige også tænke på, at du så fire voksne mennesker. Hvis der sidder fire voksne mennesker, det er så 100 kilo hver. Hvis du også skal have bagage, så er fire, så kan næsten ikke sidde fire voksne mennesker med 100 kilo hver. Det er jo 400 kilo, så faktisk sådan en Suzuki Alto, du kan næsten ikke sidde fem voksne, sådan ikke? Du kan ikke sidde fem voksne med bagage, sådan ikke? Altså fem voksne, så er det så 5 gange 100 kilo, så skal du så veje, dem de vejer 70-80 kilo stykke, jamen, så er der kun 20 kilo, 10-20 kilo til bagage, og det er sådan lidt håndbagage. Så du kan altså ikke køre stadig fem mennesker til Tyskland en weekend, hvor de har sådan en taske der, 15-20 kilo med, plus bagage og ekstra benzindunk, og sådan en køletaske med mad og vand og lidt drik og sådan noget. Der bliver der problemer med vægten, hvor meget den kan laste. Så det er derfor, jeg har skrevet ned. Der er sådan en Hyundai, den trækker faktisk rimelig meget. Hyundai i10 trækker faktisk 800 kilo der. Men det er alle dem, de kører. Man kan sagtens få moderne biler. Man kan få moderne biler, som kører langt på literen, men dem får man altså ikke til 10-20-30.000. De kan nemt koste flere 100.000 brugt. Det er langt over 100.000 brugt. Man kan godt få BMW 320, der nærmest kører 20 km liter, men det er så nogle helt nye nogle. Efter år 2020, som koster mange 100.000 brugt. Man får ikke gamle biler, der er 15-20 år gamle, som kører meget langt på literen og store. Og man kan godt få store biler, som kører langt på literen, men det er jo så kun få år gamle og koster flere 100.000 kroner. Du kan ikke gå ud og få en stor rummelig bil, der kører næsten 20 km på literen til 20-30.000 kroner. Men hvis du bare går og siger, det er ikke så vigtigt, hvordan bilen ser ud. Det er jo sådan mere vigtigt, hvordan motoren er, og få en bil med en god motor, der kører ordentligt, så må man så bare leve med, at den er bulet og ikke så pæn ind i og sådan noget. Man kan også gøre det på den måde, så får man bilen billigere også. Det er jo noget, hvis en motor bare køber, bilen kører godt, og motoren er fin, jamen så og skide så skide hul i, at sæderne er lidt ødelagt, og der er lidt buler i og sådan noget. Så pyt med det, så man kan også gøre det på den måde. Det er så forskellige biler i 20 km, dem der kører 20 km literen her, jeg har skrevet ned her. Men der, det ligger typisk mellem 1 liters motor op, 1,3 liters motor. Altså hvor større motoren bliver, hvor mindre kører den på literen, altså de gamle der. Man kan godt få biler med større motor, 1,6 liter og sådan noget, der kører langt på literen, men de er sådan nye biler. Men tendensen er også, at motorerne bliver i de moderne biler, motoren bliver mindre, man yder, de bliver mindre og lettere, man yder, er bedre benzinøkonomisk på den måde der. Sådan er det nu.
Så den der Hyundai der, den kører faktisk rimelig lang i 10, 1,2 liter, kører nærmest 21 km. Kan trække 800 kg, så man kan altså trække en lille campingvogn på sådan en, der 525 kilo, kan jeg også sætte en streg under. Så er der en Mitsubishi Golf, der er lige længe, kan trække 1000 kilo, en godkendt, altså må ikke trække mere end bilen er godkendt, så den er godkendt til at trække 1000 kilo, så det kan laste 525. Så den her ikke, den er ikke, for eksempel den kan laste 535 kilo, sådan en Suzuki Splash. Der er også en, der hedder noget med Jazz, Suzuki Jazz eller et eller andet, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Som kan lægge sæderne ned på en anden smart, men jeg tror ikke, det er den. Så er der den der, jeg træder fra, den der Fiat Panda Twin Air her, som er super økonomisk. Kører 26 km liter. Kan trække, der er en på en 60 heste, der er en Twin Air 60 og en Twin Air 100. Den på 100, det er så den, jeg har skrevet her. Fiat Punto 0,9 Twin Air 100 heste, Popstar 5 dørs. For så 2014, der kan jeg altså laste rimelig over 500 kilo. Og kan trække 1000, kan altså trække sådan en lille campingvogn. Nej, så der, man kan få, det er så billigt, det er sådan en stationcar. De kører så gammel sko, der Fabia. Kan trække 1100 kilo. Og kan laste 555 kilo. Og kører lige over 20. Man kan godt få sådan nogle gamle sko der er Fabia 1,2. Men altså, der er altså forskel på at køre en Audi A6 eller en BMW 500 serie eller en Mercedes 220 eller sådan noget end en Skoda. Jeg har ikke noget mod Skoda sådan noget. Men på den anden side, hvis man ikke har lyst til at køre en sko, ligesom jeg har ikke lyst til at sidde og fryse nu. Altså jeg ved godt, koster 10 kroner i timen det der. Den koster så, ja, det koster så 10 kroner i timen, det må jeg så betale. For jeg kan sidde og fryse her i min gamle lejlighed. Og det samme er det også, hvis jeg gerne vil have en Mercedes eller en stor amerikaner bil eller sådan noget, så må jeg bare sige, okay, den kører så 5 km liter eller sådan noget. Så gør den bare det, så det kan jeg jo ikke lave om på, eller Mercedes, gamle Mercedes kører så 10-11 km liter, det gør den så bare. Og så koster den så 700 kroner om måneden, så må man jo så bare betale det jo så. Fordi man bor i Danmark, og man bliver straffet for at ikke have penge til at købe en ny Mercedes. Man kun har penge til en gammel jo. Altså alle i Danmark kan altså ikke køre rundt i... alle i Danmark kan ikke køre rundt i sådan en Suzuki Alto jo. Så... der er så noget andet. Nu har jeg jo ikke, men nu har jeg ikke kørt bil. Jeg har jo ikke, som sagt, jeg har ikke noget kørekort. Og jeg har ikke nogen bil og sådan noget. Så, men hvad jeg skulle have der, men altså, gerne opleve noget andet livet, at køre en Suzuki Alto, eller sådan en bil der. Prøv at køre noget andet, der er lidt mere spændende der. Men der er så delt op på den måde der. I, det er jo så, det er for eksempel, det er så dem, der kører, det er jo så delt op i sådan nogle, i den grønne afgift er delt op på den måde, at nogle intervaller, så de kører mellem 8,2 km og 19,9. Det synes, du har en bil, der kører 19,8 km, jamen så er den nede i den her vægtklasse her. Men det er jo stadig billigt, det er kun, det var så 640 kroner halvårligt dengang. Så og i forhold til det der, så det gør ikke noget, at de kører, så får man lidt større bil. Det er jo så mest sådan nogle mikrobiler. De der over 20 km gamle, det er sådan nogle helt små mikrobiler. Der er kun få af dem, der er godkendt til at trække noget som helst. For eksempel Hyundai og Mitsubishi Colt og sådan noget. De kan trække allerhøjst mellem 800 og 1000 kilo. Så var der så godt nok, der var sådan en Skoda Fabia State, der kan trække 1100 kilo. Og den kører over 20, men jeg ved ikke lige, hvad den koster, kan jeg ikke huske. Men så er vi oppe i... I dem, der kører 18 km, så er der også nogle flere vandmuligheder. Hvis det ikke er så vigtigt for en, at den kører så 15 km, eller 14, eller 12, eller nogen gør. Så altså, jeg skal ikke ud og køre flere 100.000 km, men det er klart, det er blevet dyrere jo. Og køre en gammel Mercedes, køre sådan en til Spanien.
eller Italien, end at køre op sådan en lille mikrobil. Men der er så også en anden, der er noget andet at